Mit navn er Maja Mandy Eriksen. Jeg er 16 år gammel og kommer fra en lille by, der hedder Mellerup, helt nede i bunden af Sønderjylland. Jeg går på Gram Efterskole til hverdag, og jeg er en meget stille og rolig pige. Men jeg kan også rigtig godt lide at komme ud og virkelig bare fyre den af i byen og sådan noget med mine venner. Det har ikke altid været sådan. Jeg har været meget genert og tilbageholdt på grund af, at jeg er blevet mobbet hele mit liv. Men efter jeg kom på efterskole, har det hjulpet mig meget op. Det er også en af grundene til, at jeg er her, for at komme ud og møde andre mennesker og lære at klare mig lidt på egen hånd. Jeg går meget ind i at få dyr og kunst og musik. Jeg har adskillige dyr selv. Jeg spiller bas og jeg synger, og så maler jeg rigtig, rigtig meget. Så hvis du vil se, hvad der sker med mig på turen, så kan du læse bogen eller se dokumentaren. It's in such a